Hej og velkommen til endnu et episode fra Modskolen. Jeg ved, det har været lidt lang tid siden, at vi har haft et uh, modskole Så derfor så tænker jeg, at, uh, at, jeg vil starte ud med en rigtig, rigtig god treat her til jer. Det, Modskolen i dag handler om, er en lille, men virkelig, virkelig stærk mod, som hedder AgriCraft. Og um, bare lige hurtigt, inden vi overhovedet starter, så uh, har jeg, for jeg kommer jeg til at få hjælp, altså Danish Dude, med at lave nogle af de her modskole episoder så det næste modskole episode måske kommer til at være et, han har lavet, og det kommer højst sandsynligt til at være på Witchery. Grunden til det, der er, at, øh, jeg vil rigtig gerne lave rigtig mange af de her, godt og vel prøve at cover så mange mods som overhovedet muligt, men single man prøver skal fange op med alle de mods, den bliver rigtig, rigtig svært. Så derfor så har jeg spurgt, om Tennyson vil komme ind og hjælpe med et par episoder. Så derfor, så kan I glæde jer til højst måske næste episode, hvor at, uh, som Danish Dude kommer ind og uh, viser jer, hvordan man egentlig kører witchery igennem. Men nu det er det det ude af vejen, så lad os komme i gang. Okay. Grunden til, at jeg siger, at det er en lille, men super cool mod, det er fordi, at AgriCraft kommer til at gøre dit liv så meget nemmere. Det skal siges, at det, den her mod her også virker med Magicum uh, Magical Crops, ergo, du kan komme til at lave det, der hedder TT10, Uh, magical crops, hvilket vil sige, at i stedet for at den kun giver 1, så mener jeg, at den kommer op og giver 4 eller 5 per per, ja, per blomst, hvilket er virkelig, virkelig sindssygt. Så, hvad skal du egentlig starte med? Det du egentlig gerne vil have fat i til at starte med, det er en seed analyzer. Selvfølgelig nogle seeds. Nogle cropsticks. Den måde du egentlig laver crop sticks net på, det er, at uh, du tager to stykker træ her. Så jeg lige laver mig en workbench. Så tager vi lige og hopper i game mode. Sådan er. Ud af det. Bum bum. Placerer vi den ned her. Bum. Så har du de her bænder her. Voila. Så har du cropsticks. Som vi kan se, så er det egentlig bare et helt normalt seed nu, men hvis jeg sætter den ind her, så kan I se, så arbejder den. Og det fede ved det, det er, at hov, nu kan I se growth gain og strength. Hvad er du det for noget? Det skal I. Altså, det er det, der kommer til at gøre den her mod så meget sejre. Fordi, at øh, som sagt, du øh, kan komme op og sørge for, at du kan få mange flere af whatever, du egentlig vil have fat i. Men det er også en rigtig god måde at starte ud på. Så nu tager vi lige en watering can. Jeg tager en reinforced, fordi så sejrer jeg. Nu øh, siger vi, at øh, du lige startede ud. Du har lige fået et seed af en carrot, potato eller et eller andet, Du sætter den i her, og det skal siges, at du behøver ikke seed-analyseren for at sætte den i. Så, men du skal bare vide, at lige så snart du har sat den i her, så bliver det en agricraft crop, hvilket vil sige, at øh, den kræver, at du har de her fire udenom. fordi hvis vi nu tager her, så kan jeg se, nu prøver jeg højreklik. Jeg kan ikke placere den. Så derfor, når du først har placeret den på den her måde, så er du nødt til at holde den på den her måde. Men det er heller ikke noget problem. Fordi nu siger vi, at øh, du mangler carrots eller et andet. Så kan du sætte to på her, og så kan du begynde det, der hedder mutation. Så hvis vi begynder at power øh, køre den her op. Den skal by the way være i fuld. Så kan I se, hov, den begyndte lige pludselig at vokse. Og sådan kan du blive ved med at køre den videre. Ej, hov. Der er begyndt den at køre videre igen Men Ikke nok med det, så kan du også højreklikke på den her måde, hvilket er super smart Og Bare lige et super godt tip Det er, hver wheat Flower her, det er et brød Så det, det er en meget god måde Og øh, jeg har ligesom fundet øh, super tidlig mad Og så øh, Kan du øh, tage og varme den her to gange, og bum Så har du det der hedder toast Men nu skal jeg vise dig noget andet. Hvis vi tager den her, ikke? så øh, hvis vi kigger på den recipe, og så vi kan se, så de her unidentified nu. Det vil sige, de stakker ikke på her, før at vi lige får analyseret dem. Men så tænker du, jamen helte, hvordan, hvordan får jeg så egentlig dem op i TTT. Det skal du se. Du kommer til at skal lave den lidt lange og hårde pro øh, proces af at gøre den her, den her måde, men To det, det er det værd. Så når du har to øh, af altså sådan en her crop til at øh, være oppe, det vil sige, at den kan kun øh, mutate til, øh, at det kan kun være det her, den kan mutate med. Men, som vi kan se her, så er det en en. Nu har den lige pludselig fået et nyt seed. Lad os se, hvad det er. Bum. Nu kan I se, nu der er der strength så tager vi og udskifter den her. Og sætter den her i stedet for. Og sådan bliver du ved med at køre op. Du bliver ved med at skifte det svageste af kroppen ud. Med det stærkeste. Hvis det giver nogen mening. Så nu for eksempel så ser du at den der den er 1-1. Chancen for at den her den har en ekstra ting på sig nu. Den, den er meget stor. Så lad os lige prøve at kigge. Det har den. Det er en 2 så jeg vil fjerne den her Fordi det er en 1-1-1 Den her har jeg i det mindste 1-1-2 Så derfor vil jeg tage Og flytte den i stedet Og så vil du egentlig blive ved med at køre den mentalitet Indtil du når Et højere punkt Eller indtil du når 10-10 Det tager måske sådan 10-15 minutter per øh, Per crop, men lige så snart Du har 10-10 Så kan du tage og lave det smarte trick med, Som jeg viste med at du egentlig bare Tager og mutater den videre sådan her og bum. så vokser den videre, så vokser den videre, og det vil så alle dem her, som du vokser videre fra den her, vil altid have den her, eller den deres øh, assets, så det vil sige, den der, hvis vi tager breaker den, det vil altid være en 1-1-2, fordi jeg øh, breeder den videre fra den her. Så lad os kigge, 1-1-2, 1-1-2. Og på den måde, så kan du få unlimited tt øhm, 10 blomster, hvilket er rigtig, rigtig godt. Men. Nu skal jeg vise dig noget andet, som også er super smart med den her mod. Som er virkelig, virkelig noget at det, der også bare bærer den afsted. Hvis vi kigger på dens, øhm, på dens recipes her, så kan I se Crop Mutation. Så vi skal bruge et carrot seed, og det. Og så kan du se, hvad søjle den egentlig skal have. Så nu tager jeg lige et carrot. Et stykke carrot seed. Jeg kan lige så godt fjerne dem her, fordi dem får vi som så ikke brug for. Og øhm, så skal jeg bruge noget sand. Sjovt nok, jeg er i en ørken, men jeg mangler sand. Bum. Så tager vi og fjerner jorden her. Og der sætter vi sand. Og så sætter vi carrot seedet så tager vi lige hurtigt, fordi at den her, den skal også være fuldvoksen, før at øh, vi kan køre videre på det. Og vi sætter det lige til dag igen. Den skal være fuldvoksen før. Og så tager vi ellers bare en mutator videre. Den her, den skal blive til en sugarcane. Det er ikke altid, det lige sker. Der var vi så heldige, at det blev det. Men på den her måde, så kan du bruge ting, du ikke har, eller ting, du har til at få ting, du ikke har. Fordi. Altså, let's face it, jeg er i en ørken, uden vand nogen steder. Hvor skulle jeg ellers få sugarcane fra? Så det er super, super smart. Og igen, det her det virker også på magical crops, og jeg vil gerne lige vise det. Fordi det er det er noget, jeg er personligt selv begyndt at lave inde på DuckCraft. Simpelthen fordi, at øh, det er simpelthen lidt broken, og jeg vil gerne give jer tipet. Så nu siger vi for eksempel, kul, det er noget, alle har brug for til at starte med. Det kan vi jo ikke komme udenom. Så øh, vi, vi vil gerne have nogle flere kul. Og det er jo egentlig også meget fedt. Så vi skal lige bruge nogle flere sticks. For uden stiks kommer vi ikke længere. Men det er jo egentlig meget smart. Jeg, jeg, jeg vil egentlig gerne have noget kul. Altså det, alle vil have kul. Jeg har masser af botanieblomster, der kræver en masse kul. Og det skal også siges, at der findes manastil- og terrastil blomster. Hvilket er helt sindssygt. Den der den kommer til at være en 1-1-1 Altid godt råd lige at analyse Inden du overhovedet går i gang Men nu går vi så i gang med at uh, Crops mutate dem her Bum. Så lad os uh, se Hvad får vi Nu prøver vi bare at kigge på begge Og så ser vi Det er en 2-1-2 Så det er højst sandsynlig uh, Mutation ja. Og så tager vi bare og bruger den her Udskifter en af dem her med den og sådan kører vi op, indtil vi har 10, 10 10. Det er super, super smart. Det var i hvert fald alt, hvad jeg havde for denne modskole af AgriCraft, og hvordan man egentlig kommer, ja, kommer i gang med AgriCraft. Som sagt, det er en super stærk mod i forhold til, hvor lille den egentlig er. Og den kommer i hvert fald til at være din dag i løbet af en survival. Så i hvert fald, mit navn er Heldan. Jeg håber, du har nydt dette episode af skolen, og jeg håber at du ser frem til næste video. Mit navn er helt andre, Anna Marte her. Hey